Det er mega fedt. Jamen hej, og velkommen til. Det her, det er den femte gang, vi optager her på Livet på AUBS. Mit navn, det er Malte Wirtz, læser kommunikation og digitale medier. Og med mig har jeg min kollega herude i siden. Ja, jeg hedder Victor Bak Petersen, og jeg læser erhvervsøkonomi. Jeg skal til at starte på min kandidat. Ja, og i dag, der skal det simpelthen handle om entreprenørskab og innovation. Og derfor, der har vi nogle mennesker med, der ved rigtig meget omkring det. Vil I ikke introducere jer selv? Jo, jamen jeg hedder Sebastian Bent Sørensen, og jeg har også læst kommunikation og digitale medier, ligesom dig. Nice. Ja, tak. Og jeg er direktør for den virksomhed, der hedder Syndicate Games, og vi laver computerspil. Ja. Og mit navn er Lasse Jensen. Jeg er forretningsudvikler og jeg har kontor over på Innovate. Min baggrund for at sidde som forretningsudvikler er, at jeg selv har en fortid jeg er serieværksætter, har haft en 3-4 virksomheder, som stadigvæk kører. Jeg er ude af dem, og så har jeg fornøjelsen af at have haft en baggrund fra den finansielle sektor igennem 25 år. Og grunden til, at jeg måske er her, det er, fordi jeg sideløbende med alt det her også er bagstopper på AU starterprogram. Ja. Fedt. Jamen, Victor, vil du lægge fra land? Det kan vi sagtens. Jo. Nu hedder overtemaet for det her episode, den hedder innovation og entreprenørskab. Så jeg tænker, inden vi virkelig dykker ned i det, så er det måske meget fint, at vi lige får defineret det, hvis man nu sidder sådan lidt svært ved at skelne mellem dem. Jeg har snyttet hjemmefra og taget en lille definition med, og så kan det være, at I enten kan sige noget til den, eller tilføje noget. Så hvis vi skal tage den, så har jeg skrevet, innovation, det er en proces, hvorved et område, et produkt eller en service fornyes og bringes up to date ved at anvende nye processer, introducere nye teknikker, eller etablere succesfulde idéer for at skabe ny værdi. Er det sådan, I oplever innovation, og kan I sige lidt mere omkring, hvad innovation er? Altså for min del af det, så mangler jeg hele markedstiden af det. Jeg mener, det er en fin definition, Ja. Og så mener jeg også det, at innovation, det betyder at kigge på processer, men så også at bringe det ud, og så begynde at tjene penge på det. Det er for mig iværksætteri. Så kombinationen af den definition, som du beskrev, plus det at bringe noget til markedet, det er for mig, når jeg kigger ind i iværksætteri, så er det mest sublime, der kan ske. Fedt. Ja. Jeg tror, der mangler lidt en nuancering i hvilke grader der taler om noget skal være innovativt. Noget specielt for min egen sektor, der er det jo svært at innovere noget helt vildt inden for spilindustrien. Men vi har samtidig formået at få InnoFounderen, som jo er finansieret af Innovationsfonden. Så jeg føler, at den er rimelig spot on, altså din definition, men der også ligesom Lasse, så synes jeg også, der er mangler lidt nuancering i forhold til markedet, i forhold til i hvor høj grad noget skal innoveres, før man kan kalde det innovativt. Helt klart. Ja. Og skal vi så tage vores take på entreprenørskab? Hvordan skal vi definere det? Hvordan vil I definere entreprenørskab? Som for eksempel en studerende som mig. Altså jeg vil jo sige, at jeg føler mig ret privilegeret, fordi jeg har også kigget på entreprenørskab, før jeg tiltrådte en stilling herude på universitetet. Vi får jo rigtig mange, som søger ind i vores starterprogram, som er helt et unikt forløb, som Aalborg Universitet stiller til rådighed. Fordi det er jo studerende, som er hammerdygtige inden for et fag. Så når de har et projekt, eller de har en idé, som de vil arbejde med, så er det begrundet i deres faglighed. Og det gør, at alt andet lige, så har de jo fået noget feedback fra nogle professorer. De har været ude og givetvis også tale med nogen, så de har set en nyhedsværdi i det. Det er det, jeg synes, der er specielt spændende. Når der kommer nogen til os, som gerne vil ind i starterprogrammet og have en webshop, hvor de vil sælge et andet produkt, som er opfundet, så siger vi jo sådan lidt, ole, tag ned og snak med Business Aalborg, fordi de er verdensmester i at sætte noget på sammen, som allerede findes. Det vi har glæde af, det er at møde nogle unge mennesker, som har set et niche, eller de har set en ny måde at gøre tingene på. Så alt andet lige, så er innovationshøjden væsentligt højere, når vi møder AU-studerende, end for eksempel Business Aalborg møder. Så alt andet lige, så er der altid en innovationshøjde, fordi det er studerende fra universitetet, som har set en forbedring og nogle muligheder, som vi ikke møder andre steder. Mega fedt. Ja, jeg tror, entreprenørskab er jo at bygge noget, skabe noget. Ja. Om det, altså hvad det nu end er, tror jeg ikke, det er ikke så vigtigt. Jeg tror også, man kan sagtens være entreprenør, uden nødvendigvis at skulle skabe noget innovativt.
altså læne sig op af noget, der allerede eksisterer. Mm. Og så tror jeg er glad for, at det er sådan et positivt lavet ord. Ja. Altså at være entreprenør, det er sådan lidt, eller det synes jeg i hvert fald, jeg synes, det er fedt, og det er cool, og det er sådan lidt en go-getter. Ja, det har lidt svung i sig. Ja, det har lidt umf. Og det er jeg jo glad for, at det er positivt. Ja, jeg vil heller også sige sådan, at sige, at jeg er fotograf, eller at sige, at jeg er entreprenør, det lyder da også meget bedre at sige det sidste. Så det er jo, altså, ja. Det indikerer bare, at man har sådan et drive lidt i øjnene, at der skal ske et eller andet. Altså, det kan jo også lyde en lille smule præsentiøst, hvis man siger, jeg er entreprenør, men man siger ikke, hvad man laver. Så kan det også blive sådan lidt. Men jo. Men det er rigtig ofte, så forbinder man egentlig sådan ret positive ting med det, når man snakker om entreprenørskab. Det er klart. Men jeg vil også sige, at det er sgu et andet sted også lidt mere sexet, fordi vi er også heldige, fordi der har været Løvens Hule, der har været ret meget fokus på det, og de gode historier vælter frem, ikke? Og jeg synes jo, det er, man kan altid synes om indhold, men jeg synes, det er pissegodt fjernsyn. Ja, helt klart. Altså, det er virkelig underholdende. Det er virkelig underholdende, og der sidder nogle mennesker inde, som har succes, og man kan så lide dem eller ej, men de formidler noget gejst og noget vilje og noget vildskab til at præstere noget, og det har vi bare brug for i det land. Ja, om det er Løvens Hule, eller om det er Dragon's Den, eller om det er Shark Tank, altså, det er alt sammen virkelig godt tv. Det er jo, det skal de alligevel have. Ja, når man sidder og ser det, altså man ender jo faktisk med at sidde og holde med nogle af dem, og sådan håbe på, at det går den rigtige vej, og ender måske med at følge dem senere. Ja. Der er der mange, for eksempel drengene fra SNT, eller Aaron-drengene, de forskellige, der nu har været her fra Aalborg-regionen og altså Nordjylland. Virkelig. Der er mange, der sidder der og holder øje med dem efterfølgende og ser, hvordan det er gået. Ja. Så det er fedt. Vi har i besøg af Tommy Ahlers på et tidspunkt, da han var minister. Og han sagde, at der sker altså noget op i Nordjylland. Det er sgu lidt mere end det PowerPoint, vi samtidig ser for de der københavnere. Ja, så det er flot. Det er rigtig flot. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Han var over der på det tidspunkt. Det hørte jeg også lidt. Det var mega fedt. Jamen, nu er vi også her, altså sådan, hvor vi har så heldig, at Innovate er jo en bygning, som også er tilknyttet her. Også ved AUBS. Og jamen, helt konkret, sådan, hvordan kan universitetet være med til at støtte og fremme altså, iværksætteri blandt studerende? Og er der sådan specifikke programmer eller ressourcer altså til rådighed for de her iværksætterstuderende? Jamen, jeg kan jo prøve at sige sådan de overordnede, så hvis du vil gribe den derefter. Ikke? Altså, vi har vi kører nogle workshops, hvor man kan få sådan en snus af, hvad er innovation, hvad er iværksætteri. Vi er til sådan en åbne workshop, hvor man kommer lige og får lidt snus på, hvad det er. Ja. Og så kan man så gå videre og søge op til at sige, det hedder vores starterprogram, som er et forløb på 19 måneder, hvor der er delt op i 3 faser, hvor de første 3 måneder handler meget om at kunne fortælle the big why, forklare ideen, måske også ud at validere i forhold til nogle potentielle kunder, som kan købe den service eller det produkt, man måtte arbejde med. Og så er man op til et internt panel, hvor man sådan lige pitcher. Pitch er et gennemgående tema på mange af vores, specielt starterprogrammet. Og så kommer man i fase 2, hvor man så skal arbejde i dybden med forretningsmodellen. Og der er nogle forløb, man så følger. Og der skal man så op til et eksternt panel, hvor vi har nogle fede, spændende erhvervspersoner fra det nordjyske, som gratis stiller op og giver feedback til de her teams. Og så er fingeren op eller ned, eller de får i hvert fald noget feedback på, hvad man skal gøre anderledes. Og teams er jo sådan set sindssygt spændt på, hvad der kommer til at ske, for nu møder de nogle andre end dem, der normalt møder på universitetet. Så får de noget feedback, og der er også mulighed for, at der kan være nogle samarbejder, hvis der er god kemi. Det kan være i form af et advisory board, eller måske en mentor. Og når man så er op til det eksterne panel, så har man så et forløb på 9 måneder, hvor det handler om, at man skal gøre sig klar til at måske forme en virksomhed og gå exit-programmet. Ikke? Og vi ved godt, at hvis det er nogle typer virksomheder og nogle studier, så tager det mere end 19 måneder, og så prøver vi at lave nogle tilretninger. Og udvikle et spil tager lang tid, og lave noget fra sund tager længere tid, og så er der noget, som passer lige ind i det. Men det er jo sådan designet i forhold til det enkelte projekt og den startup, vi arbejder med. Og så i det forløb, så kan man så også søge om at få optag i de garager, som er. Det er ikke en skid med garager at gøre. De ligger på første, anden, tredje sal. Der er ikke garager normalt så højt op. Men det er lokaler, man så som startup kan låne i en periode. Og når de her startup begynder at tjene for mange penge, så begynder vi at sige, nu skal vi ikke konkurrere for meget med eller de andre kontorfællesskaber. Nu skal I begynde at kigge andre steder hen. Det vil sige, enten får de for høj omsætning, eller også får de
investorer ombord. Ikke? Ja. Så det er sådan rammerne omkring. Men vi har en fantastisk bygning, og vi elsker, at der kommer startups derovre. Og vi vil gerne invitere alle mulige ud og kigge, hvordan det ser ud, fordi vi har god plads, og vi har godt brug flere startups. Ja. Er det virkelig en dejlig bygning derovre? Det må man virkelig sige. Ja. Fedt. Ja. Jamen, vores startup-rejse startede jo så faktisk sammen med Lasse, da vi meldte os ind i AU Startup-program, efter vi har været i vores praktik på 9. semester, må det da være. Ja. Hvor vi efterfølgende besluttede for, at nu skal vi kaste os ud og lave vores egen virksomhed. Så vi meldte os ind i AU Startup-program, fordi så tænkte vi ligesom, vi ved egentlig ikke så meget om, hvad fanden gør man egentlig lige. Ja. Så gennem de her startup-programmer også, eller AU Startup-program, så lærte vi ligesom, at de her meget, meget basic ting, som hele tiden ligesom at lære at forstå, hvad er det, man laver? Jeg tror specielt for os, det her med, hvad er det for et spil, vi laver, er en ting, men hvad er vores forretningsmodel? Hvordan vil vi egentlig tjene penge? Hvordan vil vi holde os i live, når udviklingstiden måske er 2-3 år, ikke? Og vi først ser et salg efter det, hvordan fanden skal vi lige komme i mål med det? Så vi var så med i startup-programmet fra marts af, og så var der så på daværende tidspunkt det her program, der hedder Innovativ Vækst, som så desværre ikke er her mere, men det er sådan et forløb, som højst sandsynligt bliver taget op igen. Det skal bare genforhandles med nogle afdelinger. Det ved du nok mere om, Lasse. Men vi var så med i det her Innovativ Vækst, som man så kan være, når man er EU-studerende, når man ligesom er færdig med at være studerende. Så kom vi med i det her program, hvor vi så kunne arbejde på vores virksomhed, uden at skulle søge job ved jobcentret. Så det er ligesom afklaret med jobcentret. Jo. Samtidig med det, så fik vi så en garage ud på Innovate, så vi kunne ligesom samle vores hold derud, og så kunne vi ligesom koncentrere os om at få lavet vores produkt, samtidig med, at vi ligesom lærte alt det her business omkring, rundt om. Og det er jo kun muligt ved, at vi var igennem AU Startup-program. Ja, selvfølgelig. Og det er sådan nogle helt vildt basic ting, hvor man tænker, at det ved jeg måske godt, og det gør man aldrig helt. Sådan noget, altså business model canvas er jo meget standard for de folk, der læser noget med business eller entreprenørskab, men når man lige sætter sig ned og bruger noget tid på at tænke over de her ting en gang til, eller tredje eller fjerde gang, så begynder man ligesom at forstå, når det er derfor, vi gør det, så de ressourcer, vi har fået, og den hjælp, vi har fået igennem AU Startup-program, har gjort, at vi har kunne rykke ret hurtigt. Ja. Også i forhold til, at vi jo kun er et år gammel, eller vores CVR-nummer er et år gammel. Ja, helt klart. Ja, det tænker jeg lidt sådan, du har jo haft en lidt sådan anden indgangsvinkel til det, med sådan din baggrund, som også lidt ligesom min. Altså sådan, hvordan har det været sådan det skift der over til, altså sådan, basically sådan businessvejen derigennem? Ja, så det er jo et godt spørgsmål, for jeg havde ikke noget fundament for at kunne forstå business, eller forstå markedsanalyser, eller forstå nogle af de her. Ja, præcis. Men jeg tror nu, også fra kommunikation, tror jeg, man har forstået ligesom, nogle andre ting, og ligesom have en tilgang til, hvordan man altså går til problemer, eller går til opgaver, og godt vel sådan lidt banalt, men jeg tror, at man har i hvert fald gennem vores uddannelse følte, at man havde et fint fundament for i hvert fald at tænke ud af boksen. Ja. Og så tror jeg, kombineret med, at jeg kommer fra en iværksætterfamilie, det tror jeg altid, jeg har haft det lidt i baghovedet, at jeg godt kunne tænke mig at prøve det, og så bare kaste mig ud i det. Men det var noget af en omvæltning. Det vi egentlig gjorde, det var, at vi samtidig med, at vi tog AU Startup-program, så tog vi også kurser igennem Iværksætter Danmark i erhvervsjura, i virksomhedsøkonomi og i bogføring, for det vidste vi ikke en skid om. Og det var det lidt vigtigt, at vi fik styr på det, når vi skulle sætte en virksomhed op. Så det var noget af det første, vi gjorde. Sådan. Hvis man nu har sådan lidt en iværksætter i maven, men man måske ikke er et sted, hvor man er klar til at dedikere sig sådan til et program, hvad muligheder er der så? Fordi jeg har da været med i noget dating på et tidspunkt, startup dating, for lige at være præcis. Jeg ved ikke, om det stadig eksisterer, og hvad muligheder er der sådan, hvis man bare lige vil snifte til det og lige se, okay, kunne det her være noget for mig? Ja, altså, nu nævnte du startup dating, ikke? Og det er jo noget, der eksisterer i 4-5 år, og vi kører det tre gange om året. Og setup'et er, at startups får mulighed for at komme og fortælle omkring deres idé, hvad deres why er, altså hvorfor de sat sig selv i verden, hvad har de brug for hjælp til, og hvad kan de tilbyde de her studerende, som bliver en del af startup, ikke? Så det er jo sådan en måde, at startups de kan profilere sig selv, fordi det alle startup har brug for, det er at vide om penge, men det er også at kunne tiltrække kompetente mennesker, ikke? Og samtidig så bruger vi det begreb, vi kalder entrepreneurs. Det er dem, som gerne vil være startups, eller der gerne vil være en del af en startup med at finde ud af, det er fandme hårdt arbejde.
Så måske skal jeg bare få et job. Men det er en platform, som vi bruger over for startups, sådan at de bliver øvet til at kan lære at tiltrække kompetencer eller andre studerende. Fordi det vi også kan se, som er super fedt i forhold til Syndicate Games, det er, at de har jo forskellige kompetencer, de mennesker, der sidder, og det er vigtigt, at der ikke sidder 3 ingeniører med samme uddannelse, fordi så kan man let bore sig ned i hul. Det handler om også at have udsyn, og være nysgerrig og finde ud af, at der kører kurser andre steder end måske lige på Aalborg Universitet, som kan gøre, at jeg kan flytte min virksomhed hurtigere. Ikke? Og det jeg vil rose Syndicate for, det er, at de har udsyn, og de er sindssygt gode, og de er coachable, og de gør sgu rigtig mange ting rigtig godt, og de lytter. Så det er fedt. Ja. Ja. Skud. Så det der med, så det der, Sebastian kan godt tåle rosen, men det der med at Startup Date, nu spurgte direkte, det er jo der, hvor studerende kan komme og snuse og sige, jeg vil gerne snakke med dig bagefter, og når Teams har pitchet, så er der sådan en fair, hvor man kan komme hen og snakke med det pågældende team og sige, jeg ved noget om det, og du nævnte, at du skulle bruge noget omkring økonomi. Hvad er det, du har brug for? For det handler jo ikke om, at man skal som startups blive sindssygt gode til at lave budgetter og så videre, men det handler måske om at få noget hjælp, så man kan korte corner, så man er dødskarp på, det er rigtigt, men det er jo ikke måske det, man sådan skal have fokus på, hvis man for eksempel skal udvikle spil. Nu er teamet så stort, at der er forskellige roller, og det er vigtigt, at man er opmærksom på, hvad roller er der, og hvad ansvarsområder har vi. Nu henvender den her podcast også rigtig meget til business-studerende, Ja. og jeg ved, at jeg synes, hele den her verden er interessant, men jeg sidder ikke med kendskab til at kunne udvikle et produkt, som jeg så kan komme ud og sælge. Så det kan godt være, at jeg har al den her viden om, hvordan jeg skal sælge eller bygge forretningen op, men jeg ved sgu ikke, hvordan kan jeg lige pludselig bare have et produkt, og der synes jeg, det var ret fedt at komme med, og tænke, okay, de skal faktisk bruge en, der kan hjælpe dem med at markedsføre. Der var ret mange, der efterspurgte blandt andet marketing, og nogen, der kan hjælpe dem med at lave en ordentlig sådan, sustainable business model, hvis man skal sige det sådan. Ja. Og det synes jeg er en fed mulighed for business-studerende at komme ind og lige lytte og se, om der er noget, der lige fanger en. Og man føler, at man er med i sådan en mini-løvens hule. Man sidder jo rigtig og lytter, og okay, hvor kunne jeg egentlig se mig selv? Og hvor mangler de en som mig? Ja. Og, altså, det er en fed indgangsvinkel, hvis man ikke lige sidder der. Og der er mange, der tænker, at de skal have den dybe tallerken, men det er en god måde at komme ind i det, synes jeg i hvert fald. Jamen, jeg synes, det er en god pointe, fordi jeg kan godt spejle mig selv meget i det. Fordi jeg kan ikke programmere. Jeg sidder ikke inde i vores engine og laver, programmerer encounters, så jeg sidder ikke og laver art til vores spil. Så hvad laver jeg egentlig? Altså, det er jo sådan, jeg tror, det er det her med at specielt for businessfolk, altså at koble sig på nogen, som ligesom har viden omkring produktet, og så kan du være helikopteren, som ligesom forstår hele, forstår markedsføringen, og forstår strategien, hvor at der er nogle af de her, som Lasse selv kalder dem, ingeniørtyper, hvor de er meget hyperfokuseret på produkter. De har brug for den her gut eller gutinde, der kan kigge ovenfra og sige, hvad er det egentlig, vi laver? Hvorfor giver det mening? Og så er det sådan noget som det startup dating, eller alle mulige andre steder, man kan ligesom finde nogen og så sige, hov, det lyder spændende. Det vil jeg gerne være en del af. Det har jeg selv gjort tidligere, hvor der var et e-sportsfirma, hvor jeg gerne ville ind, men der var ikke lige noget, så sagde jeg må ikke bare arbejde gratis, så og det måtte jeg gerne. Fedt. Og så gik der et halvt år, og så havde de så dårlig samvittighed over, at de ikke kunne. at jeg lavede et godt stykke arbejde, men ikke fik nogen løn, og så kom jeg lige så stille mere og mere. Altså fik jeg så løn på et tidspunkt, ikke? Ja. Så det er jo også en indgangsvinkel, hvis man ikke lige ved, hvor man skal starte. Jamen, jeg synes, at det er virkelig spændende, fordi sådan, jo, igen, jeg er ikke businessstuderende overhovedet, og jeg tænker, at min vej ind sådan med kommunikation og sådan noget, der er jo lidt sådan, at det kan måske gå lidt oversæt nogle gange, men det er også det, altså sådan, at der er rigtig mange ting, der faktisk spiller ind et eller andet sted, hvor du sådan skal bruge alle fra forskellige verdener et eller andet sted. Det synes jeg faktisk, det er mega fedt at høre, sådan, at der også er noget altså derfra. Ja, man må ikke undervurdere, hvor meget man egentlig ved. Nej. Altså, det kan godt være, at man kan ikke kode, men så forstår du noget andet, som de ikke forstår. Ja. Og derfor så er I gode partnere. Ja, det kan godt være, at en sidder og kan fortælle alle de funktioner, at den her redningsvest nu har, eller sko, eller hvad det nu var. Men hvis de ikke kan fortælle historien og sælge det, og forstå, hvad folk gerne vil høre, for måske at være interesseret, så kan de være lige så meget på barbunden, som man selv kan produktet. Og et eller andet sted, så er det jo lidt klassisk for måske for universitetsstuderende, at det er sådan lidt omvendt Jeopardy, vi spiller. Ja. Man skal gætte det rigtige spørgsmål, og så er man på. Men det handler også om at være fleksibel, og det der rigtige job første gang, det findes ikke. Så det handler måske også om at få ud og få prøve, og
I kan sgu meget mere, altså I kan virkelig meget, og vi hører jo tit de her, som sidder og siger, jamen jeg kan ikke noget. Nej, men når du kører projekter, hvem er det så, der har styr på alting, og sørger for, at der er kaffe, og er limen i projektet? Jamen det er mig. Jamen det har vi fandme også brug for i en startup. Fordi det handler om at fastholde, og have progressionen, og sørge for, at alle har det godt, og få lige spurgt rundt, få holdt den der fejre succeser, ikke? Ja. Og det er jo ikke altid en dybt fokuseret ingeniør, som sidder og koder, han overhovedet har øje på det. True. Han er faktisk ligeglad. Det, ja, det er fedt. Det er virkelig fedt at høre det der. Ja. Det, ja. Jamen, hvis vi sådan skal kigge lidt på sådan lidt, nu tager vi lidt en anden indgangsvinkel, vi kigger måske lidt på udfordringer, som studerende måske kan stå overfor. Er der typisk noget, altså sådan, når altså sådan, man skal være opmærksom på, altså sådan, eller ja, når studerende starter sig en virksomhed på universitetet, er der sådan noget, som ja, man skal være, har I nogen erfaring derpå med noget, der måske ja, kan ses som en udfordring, eller som en bump på vejen, eller ja, og har I et råd til måske, hvordan man kan overkomme det et eller andet sted? Jeg tror, det er super vigtigt, at man finder det rigtige hold, hvis man går i gang på sit studie. Ja. Nu er vi 8 fuldtidsansatte og 2 praktikanter, men vi startede med at være 15. Det er jo også, kan jeg huske, da jeg først pitchede det til Lasse, så blæste han jo også helt bagover, og sagde, okay. Altså fordi normalt ser man starter på 2-3 stykker, og det er jo helt validt. Men det, der så var styrken i det, det var, ved at vi var så mange, betød også, at når vi så ligesom kom ud på den anden side, vi fandt vores specialer, så dem, der ligesom blev tilbage, som ikke gik ud og fik et almindeligt arbejde, fordi de syntes, det var lidt risky at være det her startup, så havde du den hårde kerne tilbage. Og det er også dem, der stadigvæk er her tilbage nu, og arbejder på en, hvad skal man kalde det, en løn, som måske ikke er helt så konkurrencedygtig, som det ville være ellers andre steder. Men jeg tror, det der med at finde nogen, som har samme mindset som dig, er super vigtigt, fordi så skal du i hvert fald ikke deal med det, når I skal ud på den anden side, og I skal ud og være på dagpenge, eller have deltidsjobs, for at kunne få til at løbe rundt, mens man udvikler på sin idé. Ja. Så det er sindssygt vigtigt, føler jeg i hvert fald. Ja. Altså jeg har fornøjelsen af at rejse rundt og holde det, vi kalder infotainment. Det i bund og grund handler det om at få lov til i 10 minutter at forstyrre de her dygtige unge mennesker, hvor jeg står og siger, jamen udover at komme ud og arbejde corporate, jeg ved godt, du måske tager en uddannelse, fordi du ønsker at arbejde ved Grundfos eller nogle andre store, spændende danske virksomheder, så findes der noget over i hjørnet, som hedder AU Startup-program, hvor du faktisk kan få snuse lidt til det her med iværksætteri. Og det er måske noget, du kan overveje og kigge i retning af, fordi vi er i den del af landet, hvor der er knap så mange praktikpladser. Så måske kunne du komme i praktik i en startup og blive en del af det på den måde. Så det er en gylden mulighed. Og før i tiden, når jeg for 5 år siden bare spurgte, hvor mange der var interesseret i iværksætteri, så var der måske en, der sådan forsigtigt rakte hånden op. Nu er der en 5-6 stykker, ikke? Og dem vil vi gerne tiltrække, sådan at de får nogle muligheder for at finde ud af, at det at drive startup eller lave noget ved siden af sit studie, det kræver noget selvdisciplin. Det kræver, at man er god til at prioritere sin tid, og det glemmer mange, fordi de er tidsoptimister, ikke? Og det vigtigste det er for os, det er, at de studerende bliver færdige med deres uddannelse, og at de bliver klar til enten at få et job, eller gå videre med det startup, som de er i gang med at udvikle. Så tidsoptimisterne, dem får vi tit, sådan der vil godt sætte ned på, er det realistisk, du skal have kæreste, job, studie, og så vil du også lave en startup? Hallo? Hvordan gør du det? Og det har vi rigtig mange gode snakker om, og nogen er super glade for at få afklaret, eller op til en aflevering af en eksamen. Vi ses om en uge, eller 2 eller 3, ikke også? Fordi du skal fokusere. Og det er jo spændende, fordi det har de aldrig lært. Nej, det er fucking hårdt at være selvstændig ved siden af studiet. Det puha. Det må være svært at navigere i, hvis man sådan både vil forfølge sine akademiske mål, men også gerne vil skubbe det her iværksætterprojekt videre. Ja. Det er det, som vi gjorde ved os, fordi vi havde jo også sådan, vi fik jo egentlig ideen lige efter vores praktikforløb, så vi gik faktisk i gang 1. februar, hvor vi så har samlet det her hold. Og så kunne vi fandt ret hurtigt ud af, at det er godt nok svært at finde ud af, hvordan koordinerer man egentlig med 15 personer, når de også skal skrive deres speciale, og når det er sådan et kollaborativt projekt, hvordan gør vi lige det? Så det vi egentlig aftalte, det var, at vi satte en hel dag ud hver uge, hvor vi kun lavede startup.
Og så resten af dagen, der lavede man så det, man skulle have klaret med sit studie. Så på den måde, så får man også man får fokuseret tid, og man får også et afbræk fra begge ting. Så når startup er træls, så kan man skrive sit speciale, når speciale er træls, så kan man, altså så havde man ligesom allokeret noget tid på det, på den måde. Det er også meget fedt. Sådan at man ikke skal sige, nu når vi er færdige med vores speciale dag, så skal jeg også sidde og lave det om aftenen. Så fandt man ud af, at man kunne faktisk være lige så effektiv på 4 dage i ugen, som man kunne på 5. True. Ja. Jamen altså, nu har I jo lidt sådan en connection med, at I har sådan haft noget samarbejde her. Men generelt set, når det kommer til sådan business school-delen af det her gennem universitetet, er det så, eller hvordan er det så for entreprenørstuderende måske at finde potentielle partnere eller mentorer, altså inden for business? Er der hjælp og sådan guides til det igennem det her, altså de her programmer her? Altså vi har et setup i forhold til, hvis du skal søge co-founders, eller du skal søge team members, så har vi startup dating. Vi påskynder også teams, at de bliver ret skarp på at have en pitch, når der kommer nogen, som siger, jeg kunne godt tænke mig lidt. Så er det vigtigt, at teamet ret hurtigt kan fortælle, hvad er det, som du som studerende har ud af at blive en del af vores startup. Ikke at de begynder at snakke om den der fantastiske produkt, de er i gang med, og den der specielle feature. Fordi det handler først og fremmest om at få personen ind, som synes, det er spændende at blive en del. Fordi de ved ikke, hvad de har brug for på nuværende tidspunkt. De ved ikke altid, hvad de kan bidrage med. Så det store why, det er vigtigt, at det er plads, at jeg kan blive en bedre medarbejder, fordi jeg kommer til at arbejde, hvis jeg ikke skal være i startup, men også, at man får det der indblik i, at du bliver del af et team, hvor der er vi griner, vi drikker en øl en gang imellem, og vi fejrer succeser, ikke? Og det har man måske ikke været en del af før. Så der er det vigtigt, at for mig, at teams, de har måske 2-3 pitches, som de kan fyre af, alt efter, hvad er publikum. Er det en potentiel studerende, som vil være en partner, eller studerende med vil bare skrive projekter om det. Så det er startup dating-delen af den. Så kører vi også, vi har cirka 90 mentorer, som er tilknyttet AU Innovation, og der holder vi nogle mentor-seancer, hvor teams så kan fortælle, hvad de har brug for, og så er der sådan en jobfair, hvor de her mentorer går rundt og snakker og siger, jeg kan tilbyde. Så det handler jo om at få en hel masse gjort gratis, og få nogen, som man kan holde ud af sammen. Det handler meget om kemi. Så et mentor-samarbejde, det ligger vi op til. Det tager måske indtil man er færdig med hinanden et års tid, eller hvor lang tid nu det er. Men det handler om kemi, at man har en, der holder lige en hånd i ryggen, eller man kan ringe til, når det bliver træls. Det prøver vi at lave nogle uformelle setup, sådan at teams kan blive klar. Vi lærer dem at holde de her samtaler, fordi de skal også have en forståelse for, at sproget ude på den anden side er lidt anderledes, end den er på et universitet. Helt klart. Så det prøver vi at sige. Der var en mentor, der sagde til et team på et tidspunkt, og den griner jeg stadigvæk af, hvor de kommer ind i kortbukser, så ser ham der, den lidt grovere fyr ligesom mig, og siger, jeg har aldrig nogensinde købt noget af nogen i kortbukser, så du skal dele med at være god for at sælge noget til mig. Men det her, hvordan er det, jeg præsenterer mig selv, ikke? Ja. Altså, så der er en masse ting, og jeg kigger jo på Teams og tænker, der er rigtig meget, I ikke har lært endnu, men vi tager lige en ting ad gangen. Ja. Fedt. Ja. Hvordan er din oplevelse med det der med sådan, at jeg skulle også arbejde med en mentor? Det har været godt. Nu har vi fået tilknyttet en fast mentor gennem startup-programmet, som også viste lidt om spil. Men jeg tror også, det vi også fandt ud af, det var, at folk er meget opsat på at gerne vil hjælpe dig inden for samme industri, eller altså generelt deler en eller anden passion for iværksætteri. Noget af det første, vi gjorde, det var egentlig at finde ud af, hvad ved vi ikke? Okay, så skriver vi til dem. Og så mødes vi og drikker vi kaffe og snakker. Og så hver gang vi ikke ved noget, eller hver gang nogle af vores medarbejdere ikke ved noget, så sætter vi dem ind i kontakt med nogen i industrien, som ved meget mere, end vi gør. Og så laver vi nogle workshops og siger, Lasse, at man kan altså komme langt med sit sådan AU free pass. Jeg har hørt om flere folk, der ikke kan komme ind til Novo Nordisk eller Grundfos eller noget, fordi de siger, fordi de har deres eget startup og siger, hey, du ved, men så er det pludselig en konkurrent, der kommer på besøg. Men jeg er AU-studerende, og jeg vil gerne vide noget mere om whatever, AI, turbiner, what do I know. Så er der lige så er det sådan, ja, fedt, studerende, det kan være, de vil ansættes efterfølgende. Hvor spændende. Så det må man gerne misbruge som, som studerende. Man kan altså komme rigtig langt med at bare sige, at man er læser på uni og vil gerne vide noget mere. Det er virkelig sjovt, det der. Jeg var også til startup dating en gang, og jeg tror, jeg var ude at drikke kaffe med 3 virksomheder nu, fordi de gerne lige vil høre lidt om marketing og sådan lidt. Og det var også sjovt for en selv at komme ud og vurdere, om kunne man egentlig se sig selv sammen med dem, eller
Ja. Det er fedt nok lige sådan at holde sådan nogle folk, der også gerne vil fremad i ens eget netværk, uanset om man kan bruge dem lige nu og her, eller det måske er på sigt. Fordi hvis vi alligevel er ude og studere herude, og så sætter man i en time af til går og lige får en kop kaffe, det... Hvad skulle man ellers lave? Ja, det. Altså, det er fint. Selvfølgelig kan man få tid til det. Ja. Jamen har du med, at du vil rundt omkring? Jeg var meget højt. Jamen altså, jeg synes vi egentlig, vi er kommet sådan rimelig godt rundt omkring det. Hvis vi nu skal sådan få lidt praktisk på, så er jeres link til Startup Dating, det er vel startupdating.dk? Ja. Hvis man nu gerne vil undersøge det. Man kan også se, hvornår den næste begivenhed er derinde. Ja, og det er sådan, at vi bor i hus, hvor vi vil sindssygt gerne snakke med alle, og der er altid gratis kaffe, ring, booke møde. Det er helt ned på jorden, og man behøver ikke at have forretningsplaner og alt muligt klart. Vi tager den fra hoften, og hvis man bare ønsker at vinde et eller andet, så er vi også klar. Hvis det handler lidt omkring innovation i iværksætteri, så er vi friske på en kop kaffe. Det er derfor, vi er sat i verden. Vi får faktisk penge for, og det er faktisk skide sjovt at lære nye mennesker at kende. Det er en del af, når man træder ud på den anden side og skal ud i det rigtige, virkelige liv på den anden side, så det at danne netværk, det at drikke kaffe med en masse mennesker, det kan man skal øve sig på, mens man er studerende. Der kom den netværk. Og det ligger jo i bygningen af AU Innovate, Thomas Mansvej 25. Kan man skrive til en mail, eller kan man troppe op? Altså gå på hjemmesiden og find telefonnummer og ring til os. Jeg har en 4-5 kollegaer, som også er friske på møder, så det er bare at slå op tråden. Ja. Har I noget spændende sådan i støbeskinen? Ja, fuldstændig. Ja, Sebastian er totalt underspillet. Kom nu, altså der er virkelig... Jo, vi er ved at lave det her spil, der hedder Glom, A Wicked Misadventure, og det kan man gå ind og wishlist inde på Steam lige nu. Sådan. Så det vil jeg opfordre alle til at gøre, fordi det hjælper os faktisk også til at, når vi forhandler med folk, jo flere så wishlist vi har, jo bedre. Det er klart. Jamen ellers, altså, jeg tror jeg vil være enig med Lasse omkring, altså man kan sgu bare skrive også til mig på LinkedIn eller på min mail. Find os på vores hjemmeside, syndicatgames.com. Og ja, det ved jeg ikke så meget andet. Vi har gang i en masse ting, jeg kan ikke afsløre så meget endnu. Vi er lige ved at forhåbentlig være lande en kæmpe aftale, som gør, at så er vi ikke længere bare et startup. Så er vi faktisk en rigtig ægte virksomhed. Sådan. Det lyder spændende. Mega fedt det. Jamen, så tror jeg ikke, vi har så meget mere. Nej. Jamen, altså Sebastian, det har været en fornøjelse at snakke med jer. Det har været super lært, super spændende. Jeg tror, vi vil sige tak for den her gang. Og selvfølgelig hoppe ind og følg dem alle sammen på LinkedIn. Så en rigtig god dag.